Nå, ja, siger der var noget med slipset. Nå, ja, siger der var noget med slipset. Og prøver betyder noget, der ikke er skrevet. Det er ikke skrevet. Nå, ja, siger der var noget med punktum. Skid til Ebrud, sagde han, du ved beskid. Punktum. Og så kommer hun grædende hjem. Skid til Ebrud, sagde han, du ved beskid. Punktum. Og siger han, jo. Det nænder jeg ikke. Og så kommer hun grædende hjem og siger, det nænder jeg ikke. Og siger han, jo. Det nænder jeg ikke. Og det nænder jeg ikke. Tænker på æblet. Og så kommer hun grædende hjem. Skid til Ebrud, sagde han, du ved beskid. Punktum. Nå, ja, siger han. De siger, at...